Min kone er meget jaloux anlagt, hvilket jeg ikke forstår, fordi se mig. Altså, det her ansigt er jo en forsikring mod utroskab. Jeg ligner en, der har mistet mine minions. Altså, jeg har ikke engang fået farkrop. Jeg er bare gået direkte til creepy onkelkrop. Men sådan, hvad er det for nogle evner, hun tror, jeg har? Altså, som om jeg bare kan gå op til en model og være sådan lidt, du er høj, det er mine tændinger også, skal vi gå? Altså, sådan er det ikke. Jeg har faktisk en fantasi om, at hun skal være mig utro. Bare én gang. Ikke fordi jeg tænder på det, bare for at kunne bruge det imod hende i skænderier senere. Det er sådan noget, folk i parforhold forstår. Det er bare sådan at kunne sige, du har glemt at købe mælk. Ja, men jeg har ikke glemt Jens. Øj, det gad jeg godt. Min kone bliver jaloux på alle. Altså, hun er sådan lidt, det var længe, du kiggede på hende der. Hva? Jeg er sådan, det er dronningen i fjernsynet. Skal vi ikke lige? Jeg forstår ikke jalousi. Jeg forstår ikke folk, der bliver jaloux, bare deres partner snakker med hinanden. Altså, jeg bliver da glad og lettet, hver gang det sker. En anden, der lige tager over. Det er fordi, min kone er typen, der tit sætter sig og siger, må jeg dele noget med dig? Og man tænker bare, gid det slik. Det er aldrig slik. Det er altid en kedelig historie. Og problemet med kedelige historier er, at du må ikke forsvare dig mod dem. Hvis nogen slår mig i maven, så må jeg godt være sådan, hvad fanden laver du? Stop! Det må jeg ikke med en kedelig historie sådan. Det kunne være så fedt, bare sådan, stop den anekdote. Stop. Nå, synes nok, det var noget kedeligt noget at sige. Det må jeg ikke. Jeg må ikke engang gabe. Det er en naturlig reaktion, det må jeg ikke. Uanset hvor diskret jeg gør det sådan. Keder du dig? Nej, jeg keder mig ikke. Du keder mig. Det er ikke mig, der gør det. Altså. Folk, der tror, deres historie er hemmelig. Det er næsten det værste. Kommer hjem fra arbejde sådan, du må ikke sige det her til nogen. Og jeg er sådan, jeg har ikke engang lyst til at høre det. Er det ikke nemmere så? Jeg tror seriøst, at vi mennesker var gladere, før vi kunne tale. Sådan i stenalderen. Det har været perfekt. Der har bare været en million års fred og ro, indtil nogen lige skulle afbryde. Det har, det, altså, de har kommunikeret fint, så har de bare set en mammut og været sådan. Det er jo nok. Så står der ikke en eller anden nørd, der siger, undskyld, er den glutenfri? Det er bare, fordi jeg har lidt med mausen, vil lige gå tage hensyn til. Altså, det har jo været så forfærdeligt, den dag de første ord blev sagt. Der har bare stået en gruppe hulemennesker herovre. Og så er der kommet en fremmed gruppe, sådan gående forbi. Og så er en fra den første gruppe lige prikket til den anden, sådan. Og så har stemmebåndet lige udviklet sig lige der. Det var lidt længe, du kiggede på hende fra den anden gruppe. Så er freden bare forbi. Tusind tak skal jeg have.